Okay, hej guys, og velkommen til den her video. Der skal finde en økse. Ja, og prøv at se det seje dyr, vi har fanget. Ja, den var ikke så pæn. Men ja, i dag, den her video, undskyld for, at vi ikke kunne finde den sidste video. Men det var bare fordi, at vi er ikke så gode, så vi kan ikke rigtig se, hvordan vores video sådan er lang. Så, men i den her video skal vi finde en økse. Please skriv, om vi er dårlige eller gode til det her. Fordi ellers går vi ud, hvis vi siger, at vi ikke er gode. Og det lyver vi ikke om. Så ja. Bare please, vi er gode, fordi det er faktisk, vi bruger lang tid på det her. Ja, vi prøver at være rigtig gode. Søde ved jer alle. Prøv at se den her. Guys, tror I ser, hvis I finder en tax. Det er også okay, hvis I siger, at vi er blinde. Men det er fordi, hvis I har fundet den. Det er fint. Fordi jeg kigger, fordi kameraet ser det hele. Så ja. Og bare roligt, jeg har fundet ud af, hvornår videoen slukker. Prøv lige det ovenpå. Men jeg tror ikke, der er en øks ovenpå. Så ja, vi prøver bare at gå udenfor. Måske er den inde i vores garage. Ja. Nej, der er nogen herinde. Kom. Ja, hej guys. Hej far. Ja, guys. Hej. Det var min far. Far, har du set en økse? Har du set en økse? Nej, en økse. Tak. Hvad skal I bruge økse til? Det er fordi, vi har lavet sådan en hule, hvor vi sådan har sådan, vi skal gøre vores hule lidt bedre, sådan haklet i den. Det er bare der. Bange for jer med en økse, altså. I kan jo en finger af, jo. Ja, man kan bruge en kniv i stedet for sådan. Nej, det er værre. Vi skal kraftedeme passe på, altså. Ja, hvis den rammer en finger, så ryger fingeren af, ikke? Ja, det skal vi nok passe på med. Ja, det lover vi. Undskyld, guys. Så prøv at se øksen. Skal jeg lige holde den, og vi skal tilsyn? Nej, lige her. Den er ikke så tung.